og velkommen Ej. Til efter sommerferien, at vi friske og udvider og sprutter ind i. Fuldstændig, fuldstændig. Simpelthen, det ligger, ja. Ligger det ud, eller skal det ud? Ja, så lægger jeg ud. Godt. Der er kommet den sejeste DC Comics Super Villains til 250 kroner. En bog, og det, er... det er ikke et tegnsæt. Nej, det er en bog. Sorry. Start med jeg den, der fortæller om bøgerne, ikke? Med et forår af Kevin Smith, hvilket var sejt til hver en tid, og med masser af cool billeder og ting og sager, også fra gamle tegneserier og sådan noget. Den er super, super cool. Virkelig lækker. Du har slet ikke fået kigget ind i den? Nå, overhovedet ikke. Den er helt vildt fed. Jeg sad og kiggede ind i morges. Men jeg kan da genkende nogle af dem. Masser og masser af cool billeder i. Super, super lækker. Og som Kevin Smith han skriver her om i starten, at hvis du står og snakker med nogen, og de begynder at fortælle dig med beundring i stemmen om, hvem der er deres yndlings serial killer, gå din vej. Så er der kommet Star Wars On the Frontlines. Sean har lavet den samme mand, som har lavet den der sådan supervillains, Daniel Wallace. Øj! Stor, tung Star Wars bog til 450 kroner, også med en masse flotte billeder. Det den viser, det er simpelthen battle for battle. Hvem deltog i de forskellige battles? Hvad var det lige? Hvem var det, der ledede dem? Hvad var det for nogle maskiner, der var involveret i det? Hvad var det for nogle våben, der blev brugt til det? Det er simpelthen battle for battle. 450 kroner. Slagmarker i Star Wars. Så er der kommet en super lækker bog. The Art of the Film Valerian. Til 360 kroner. Med smukke, smukke, smukke billeder. Fra byen Alpha og... for filmatiseringen i det hele taget, som vi jo alle sammen venter på. Og hvis jeg ikke tager meget fejl, så har vi stadig en konkurrence kørende. Man kan lige skynde sig at nå ind og vinde billetter til filmen, hvis man bare kigger på vores Facebook-side. Eller... så er der kommet Ghost Talkers af Mary Robinette Koval. 170 kroner. Det er alternativ historie. Den foregår under 1. verdenskrig. Og hende her, Ginger, som er hovedpersonen, hun er synsk. Og eller hvad man kalder det, hun kan fornemme spirits, hun kan kommunikere med spirits, og da hun kommunikerer med the spirit af en ung engelsk soldat, så finder hun ud af, at han er myrdet af en eller anden væmmelig fyr, som prøver at infiltrere det hele, og som selvfølgelig er fra den anden side og så videre og så videre. Og hvis hun skal stå op mod Tyskland og redde hele krigen og sørge for, at de rigtig vinder og så videre og så videre. 170 kroner. Spøgelseshistorie sat i under 1. verdenskrig. Så har vi fået en ny manga. Ja, skal du sige noget grænt her? Eller skal vi? H.P. Lovecraft, The Hound and Other Stories af Gao Tanabe. 120 kroner. Så jeg har en manga med, som du ikke vil sige noget grimt om. Nu er det jo en god... Hey, lad du mærke til, at du slap igennem og siger, at vi alle sammen glæder til Valerian, og han sagde ikke noget. Jamen, det er nok, så han er virkelig velbehaved i dag. I hvert fald her... Tolerance Søndergaard, det er den nye stil. En filmatisering er faktisk enormt flot tegnet. Jeg har aldrig set bedre. Det er... Ja, håber om... Jeg er overmeldet af en intens glæde. Don't overdo it. Shadowrun, Book of the Lost, ny campaignbook. For 400 kroner. Ikke en total rip-off. De havde annonceret, at den her skulle være i hardcover og koste 400 kroner. Jeg tænkte, hardcover 400 kroner. Den koster stadig 400 kroner, men den er altså i softcover nu. Så lidt ned ad bakke på et eller andet plan, ikke? Så har vi fået Cthulhu, The Lands of Conflict. En stor, lækker, super campaignbog. Det, man skal være opmærksom på, er, at den her den er beregnet til at køre. Det er Evil Hat, der har lavet den, og man kan bruge den til sit Fate-system, eller man kan bruge den til D&D, eller man kan bruge den til Savage World. Men ligegyldigt, om man vælger den ene, den anden eller den tredje, så skal man have regelbogen for det system, man vælger den til. Det her er ikke en regelbog i sig selv, det er rent en kampagne. Det sagt, så lyder det rigtig lækkert. Det er fantasy, det er sådan noget post-apokalyptik. Vi går i gang med at kæmpe mod alle de her undeads, der er kommet under en eller anden form for apokalypse, og det lyder ret godt. 400 kroner. Vil du sige noget om tegnsager? Ja. Der er genkommet sig en meget lækker fransk tegneserie i engelsk oversættelse. Alone, Lene, og det er jo super lækkert. Ikke at forveksle med den Alone, der var fra Cinebook. Nej, men og der er jo meget. Det er sådan en, vi aldrig komme på dansk. Det kan blive gået fra 225 kroner. I hvert fald ikke så billigt. Og det må man sige. Og vi har mange andre gode franske tegneserier på engelsk. Så hvis man vil have lidt mere end det udvalg, der er på dansk, så har vi noget på engelsk, hvis man ikke kan læse fransk. Bare kom der og spørg. Simpelthen. Så er kommet femte bind i
Brian Bendis' fantastiske Amateurs optryk, og der er noget til den femte bind her, og det er virkelig godt. Der er så seks på. Se, for, altså Bendis, og gud, jeg kan ikke læse. 315 kroner, og det er creme dønder dønder creme, simpelthen. Jeg ville ønske, at jeg ikke havde læst den, da jeg så ud af de her bind, simpelthen. Og så en gammel kending. Han har begyndt at genudgive den. Der kommer en ny udgave, der afslutter den historie, men vi er startet med at genudgive med dem alle sammen. Mage. Og den er næsten over 40 år gammel. Og det er Independent Comics virkelig støtter, simpelthen. 184 kroner. Og det er Mac Warner, og det er starten, og han begynder at udgive slutningen. Så det hele, det er ved at byde sig selv i hænden. Ser du så, at han udgav alt det her for 40 år siden, og nu er han nået til slutningen? Ja. Mm? Nogle folk rykker hurtigere end andre. Simpelthen. Og så er der også en Image-serie her. Og til Image pris, 90 kroner første album. Curse Words. Jeg ved faktisk ikke rigtig noget om den, må jeg indrømme. Udover det ser drabligt ud. Og han har en koala-bjørn på skulderen. Wow, slag, wow. Slag. Så kommer han op fra Australien. Simpelthen. 90 kroner. Og så er der kommet Ragnarok 2. God gamle Walt Simonson, der kører sin egen udgave af nordisk mytologi. Først lavede han jo Marvels fantastiske Thor, nu laver han sin egen Ragnarok. Og det er bind 2, og bind 1 er på vej. I paperback. Man kan vist også, hvis man rigtig heldig stadig få den i hardcover. Og den koster 225 kroner. Og så til alle Marvel-læsere, så er der en gratis kosmisk cube. Ah, kun til dem, der kommer først. Ikke til alle. Kun til dem, der kommer først, mens vi stadig har den. Ja, ja, selvfølgelig. Ja, så skynd jer herned. Simpelthen, nej, det er jo bare et stykke plastik. Men det er da kosmisk cube. Aha, og det kan jo, at vi anden virker. Jeg hørte, du var helt oppe at køre i går, da du troede, der kun var en og kendt gennem sin kunde. Nej. Det kunne godt være noget bedre købe crackle, der er på, end det her, vil jeg nu sige. Men det er der helt andet. Ja. Ja. Gratis Cosmic Cube. Skynd jer herned, mens der stadigvæk. Kan forvandle alt tanke til virkelighed. Hvis du ved, hvordan man styrer den. Ja, den virker ikke. Det er det, du tænker på. Den virker ikke. Så må du tage en af de andre, måske. I sådan for. Okay. Jeg skal lige fortælle, inden du siger farvel, så lige fortæller, at det er jo den her weekend, der er Genki. Og med den her weekend, så mener jeg, at det starter fredag den 28. juli. Og er i Farum Arena, og så vidt jeg ved, så åbner de dørene kl. 12, så folk kan begynde at komme ind der. Og så var det jo hele vejen ind til en eller anden gang søndag aften. Og vi er selvfølgelig derude med en båd, og vi håber at se rigtig mange af vores kunder. Vi håber, at alle dem, der tænker, ej, hvor skal jeg meget manga i den her weekend, tænker på at få derud og ikke herind, for at have en lille smule pillet herinde. Jeg har pakket det hele. Så man kommer ud og se, hvad vi har med. Det bliver fest og glade dage en hel weekend med Genki. Og vejret ser jo fantastisk ud, så det var alligevel godt at være indendørs, så det er vejrudsigten i hvert fald. Og så tror jeg ikke, vi har flere informationer. Det er bare godt med Genki. Det er godt at være tilbage. Tak. Hej. Hej.